Jeg har meget følsomt anus. Altså mit anus er meget følsomt, ikke? Så jeg har, hvis jeg kunne købe 8 dage, så havde jeg gjort det. Hvis jeg havde råd til at købe små kaniner, jeg kunne tørre røv, så havde jeg gjort det. Men jeg må nøjes med 3 lag. Når jeg så kommer på arbejde, så er en kraft med sparet, så vi får et glas lokumspapir, men det kan slet ikke... Det gør så ondt i numsen, og du skal bruge så meget, fordi det er jo så tyndt. Drop mig. Der er ikke råd. Fuck you, big boy! Jeg kender du ikke det der på, altså hvis man er ude i den situation, man er nødt til at skal mamorere på et offentligt toilet på sådan en tankstation. Altså det er bare det føles som en A4-ark, du tørrer dig med jo. Og så laver man den der handske af toiletpapir for at tørre sig, for man ikke skal... Ja, og så det tørre fingre. Kan du ikke bare nyse ordentligt i stedet for at lyse som sådan en lille kælling, når du nyser, mand? I sådan en ren protest, så lader jeg være med at vaske fingre i stedet for lukket bare for det. Bæler nej, undskyld. Løbe, hold nu kæft for helvede! Det skaber så dårlig en stemning. Okay, drenge. Rush bag. Og kender det, så når man der tørrer sig, ikke? Så næste gang man skal op og tørre, så finder man de rester af det der er sådan krøllet sammen op i hårene. Det er så klart. Ej, vi snakker om lort på Teamspeak, godt det noget. Nej, kun om det ikke er så stråligt.